Valgkampen har nu buldret afsted i 14 dage, men hvordan er det egentlig gået? Hvilke kandidater og partier har klaret sig bedst, og hvorfor? I aften kigger vi i valgkampen og kandidaterne efter i sømmene. Velkommen til. Og til det formål har jeg inviteret jer, og det er Poul Krarup, redaktør på Samitjak, Inga Dore, journalist og tidligere redaktør af Avisen AG, leder af journalistuddannelsen Leje Poulsen, og vores politiske kommentator, Jakob Janussen. Velkommen til jer. Lad os starte sådan, prøve lidt generelt. Naja, hvad synes du har kendetegnet valgkampen indtil videre? Ja, den har kendetegnet, at de forskellige kandidater ståsted er meget forskelligt. Alt efter hvem det er, og hvor forberedte det er til at løfte opgaven som folketingsmedlem. Inga Dore, er du enig i, at det er meget forskelligt fra kandidat til kandidat eller parti til parti? Det er mere kandidat til kandidat, vil jeg sige. Der har været kort tid til at føre selve valgkampen. Hvis den havde været længere, så var der jo måske mere mulighed for at brage igen. Så det er jeg enig med, når jeg er i det. Jakob Janussen, er der emnemæssigt noget, der sådan har overrasket dig indtil videre? Altså det, der har overrasket mig, det er, at der er nogle kandidater, som åbenbart ikke rigtig har gjort sig klart, hvilken arbejdsfordeling der er imellem Folketinget og Landstinget. Altså selvfølgelig er der nogle kandidater, som er velforberedte, mens der er lidt for mange, som roder rundt i det her, hvad det er for nogle opgaver, der varetages af Folketinget, og hvilke opgaver, der varetages af Landstinget. Eksempelvis, hvis jeg skal nævne et konkret eksempel. Det ved jeg, hvad det er, tror jeg. Det vender vi tilbage til lidt senere. Jeg kunne godt tænke mig lige at prøve at høre dig, Poul. Det er jo en valgkamp med en masse nye ansigter. Et generationsskifte. Hvordan har det præget valgkampen indtil videre? Jamen, jeg synes generelt, at det har været forfriskende at se de mange unge ansigter og deres visioner og deres gode, hvad de gerne vil opnå osv. Men jeg vil give Jakob Janussen ret i, at der har været nogle misforståelser med hensyn til, hvad de skal lave i Folketinget og hvad der hører til Landstinget og i kommunerne. Hvad med tonen i debatten? Nogle gange har den ry for at være meget hård. Hvordan har den været i år? Der har været visse konfliktområder, blandt andet omkring bloktilskuddet og selvstyreaftalen, hvor der har været lidt slåskamp. Men ellers synes jeg, at de alle sammen har taget de samme, mere eller mindre, emner op og støtter de samme ting og taler for Grønlands interesse og hvilke ting, der kan hjælpe den enkelte grønlænder i Danmark osv. Ja, fordi jeg synes også, det her med studerende i Danmark og bedre vilkår til dem, og noget med at holde Danmark i ørerne i forhold til de områder, der ikke er hjemtaget nu. Jeg synes, det har været svært at få øje på de grundlæggende forskelle hos mange af partierne. Jeg synes, at de kommer an på, hvem det er af kandidaterne. For eksempel synes jeg, at Sara Olsvig er meget stærk til at sende sine budskaber ud. Hun ved og har overblik over, hvad opgaven indebærer. Det gør Niels Thomsen også. Og, altså, det er sådan nogle enkelte, som ved helt præcis, hvad opgaven går ud på. Men for resten af de mange kandidater, så er det en svingende kvalitet, efter min mening. For eksempel er Atassut, som i deres program kun præsenterer 2 af deres kandidater og glemte de 2 andre. Jeg synes, det er kritisabelt, at de ikke selv lægger mærke til, at de egentlig er 4 kandidater. Men de melder jo klart ud, de har ikke økonomiske midler til at stille... Nej, men i vores dag er der Skype og muligheder. Og andre muligheder. Ja. Jeg ved, du har en kommentar i forhold til det her med, at der kun er 2. At det er måske, har vi lidt et demokratisk problem, at der ikke er midler nok. KNR har heller ikke sendt direkte fra de vælgermøder, der har været ude på kysten. Er rammerne for det her valg ikke gode nok? Jeg mener, at når vi har sådan et valg, så skal der være økonomi til at gennemføre den ordentligt, ellers er det noget pjat.
Og jeg synes, det er forkert, at KNR ikke har været i stand til at kunne sende fra vælgermøderne i Ilulissat, Sisimiut og Qaqortoq. Det har været vigtigt for os, der skal følge med, og for vælgerne generelt, at de ved, hvad andre mennesker mener rundt omkring i landet. Det kan være, der er variationer. Det kan være, der er forskydninger. Det kan være, at politikerne skifter mening, fordi de lærer noget undervejs. Og den der udvikling, det vil vi jo gerne have fulgt med i. Desuden synes jeg, det er forkert, at et parti i et præsentationsprogram ikke har råd til at få alle sine kandidater frem. Der ved jeg ikke, om det er Inatsisartut eller sådan nogen, hvem der skal sikre, at økonomien er i orden for at lave en ordentlig valgkamp. Det er altså rammerne for valgkampen, jeg tænker på. Føler du dig som en del af befolkningen oplyst? Føler du dig, står det lysende klart, hvad det er for et valg, de går ind til, og kan de føle sig godt klædt på? Altså som bosiddende nu i Nuuk, og ikke har fulgt med i selve, altså ikke kunne følge med i Qaqortoq, i Sisimiut og Ilulissat, hvor det indbyrdes også kævles. Det er den jeg mangler. Den interne argumentation for den ene eller den anden part, den har vi ikke fået endnu. Og det er meget sent i valgkampen, at den så kommer frem her, kan jeg forstå fra på mandag. Den kunne jeg godt have savnet, for ligesom også at fremhæve deres forskelligheder. Så det er jo ikke nok kun, at de får et krydsild som her, synes jeg. De skal også indbyrdes slås om det her mandater. Synes du, befolkningen er tjent med den måde, valget er foregået på? Absolut ikke. Men altså, vi skal også vende os til, at der er måske nogle andre måder at gøre tingene på i dag. Altså, jeg er imponeret af, at Facebook-brugerne følger godt med. Altså dem, der vil bruge Facebook til at nå andre brugere. Det følger godt med. Så det handler mere om nu, at du som vælger i virkeligheden også skal søge aktivt og få den indsigt, du gerne vil have? Ja, men også at både partierne og kandidaterne, det har vist længe, at der skal være folketingsvalg. Så at de kommer som en overraskelse, de er kritisabelt. Jeg synes, vi skal springe til første klip, hvor vi sådan går lidt mere ind i de enkelte partier, og så vil klippene også symbolisere en problematik, jeg synes er karakteriserende for valget. Kommer her. Vi har altid samarbejdet med Socialdemokrater i mange år, og det er heller ikke nyt, at de støtter Siumut under valgkampene. Derfor, vi kan også sige, at vi er medlem for de socialdemokratiske organisation i hele verden. Socialdemokratiet, jeg ved ikke, om I fik fat i, det handler om Siumuts samarbejde med Socialdemokratiet. Det har fyldt meget, både i hele valgkampen, og de brugte også meget tid på det herinde. Er det et klogt valg, Jakob Enenussen, af dem at lave så tæt et samarbejde med Socialdemokratiet? Altså det, jeg mener jeg, er man kan argumentere for det, eller argumentere for, at de grønlandske medlemmer måske havde haft mulighed for en bedre indflydelse, så fremt de fortsat var sammen under den nordatlantiske gruppe. Altså, men det er svært at afgøre, hvilken indflydelse man har mulighed for at få, hvis man bliver integreret i en stor gruppe i Folketinget. Hvor meget mulighed har man for at præge partiets program eller politik, mener jeg. Poul, det er ikke kun Siumut, der ligesom er inde på det her med, at de varsler, at den nordatlantiske gruppe er fortid. Atassut er også inde på det, og demokraterne er også stemt for det. Er det godt for Grønland? Det er svært at svare enkelt på, fordi DNAG, de har ødelagt sig selv. Altså, de er blevet en venstreorienteret revolutionær bevægelse, der kæmper Færøernes løsrivelsessag, og den er god i den periode, hvor vi skulle have selvstyre. Og i dag synes jeg, at hvis det skal lykkes at samle de nordatlantiske mandater i en gruppe,
så må den altså være mindre rabiat.